Dette supersmarte strygebræt har en ekstra solid ramme og en ekstra bred strygeflade, hvilket er specielt velegnet til strygning af sengetøj og andre tekstiler i stor størrelse. Kvaliteten er fantastisk, og derfor er der 10 års garanti på dette strygebræt. Strygebrættet er superstabilt, har en solid jernholder i et smart og moderne design, der passer til alle strygejern i standardstørrelse og kan benyttes af både højre og venstre håndede. Strygejernet kan placeres både horisontalt og vertikalt i den solide holder. Bomuldsbetrækket er praktisk med et indlæg af elastisk skum og er designet således, at det forbliver udspændt og i korrekt position. Dette strygebræt har en sikkerhedsmekanisme, der forhindrer det i pludselig at klappe sammen. En ekstra sikkerhed for dig med små børn. Desuden forhindrer låsefunktionen, at brættet utilsigtet foldes ud. Arbejdsfladen måler 124 x 45 cm og er velegnet til strygning med damp. Højden kan justeres i 7 trin fra 75 til 98 cm, og du kan udskifte betrækket, som sidder perfekt, med et af de øvrige stilfulde designs.